Det her er altså endnu en USA-vlog, men jeg vil lige hurtigt starte ud med at snakke lidt omkring, hvad jeg går rundt og laver osv. Og så vil jeg lige lægge noget makeup imens. Og så har jeg også fået en masse undertassets fra Lounge Underwear, som jeg vil vise jer. Er altså sponsoreret og betalt Lounge Underwear. Jeg har faktisk også noget af det på. Det er det her super dejlige sæt. Det er så behageligt her på. Skade. Så det har jeg prøvet at undgå. Og så tænker jeg også lige, at vi lige kan vise sindssygt flotte sådan brune sæt fra Lounge Underwear. Det er så smukt. Jeg har nogle flotte blonde detaljer og sidder bare sindssygt godt. Jeg har dem i så mange andre farver. Så de her trusser til, som igen har de her fine blonde og er i en G-string for. Sådan her gang så er der lidt flere brune sæt, fordi jeg tænker, at det er super pænt her til efteråret. Hvis I tænker, at I kunne vildt godt tænke Lounge, så har de simpelthen Black Friday, hvor de har op til 60% rabat derinde lige nu. Jeg synes helt sikkert, at I skal gå ind og tjekke det ud, hvis I godt kunne tænke noget lækkert, flot undertøj. Og de har simpelthen så mange flotte sæts. Og der vil være link til det nede i beskrivelsesboksen. Så er der sådan lidt mere støtte, men det er i den her super fine brune farve, så er der nogle g-strenge trusser til, som ser sådan her ud. Der kommer så en lejlighedstur. Vi er lidt mere en jule-edition, fordi vi ligesom allerede har pyntet op til jul. Nu ser jeg mange af sådan Get Ready With Me på TikTok, og jeg synes, de er så gode til at bare sidde og snakke med, men ligger mig godt, men jeg kan selv koncentrere mig. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der er totalt dårlig til at multitage. Jeg har også modtaget de her, nu tager jeg lige af her, sokker, som passer super godt til det her sæt, jeg har på. Og de er så lækre her til vinter. Så synes jeg bare, det er cute, og det passer til det her, sådan, det her sæt. Flotteste små detaljer, og det er simpelthen så smukt en farve. Der hører selvfølgelig også nogle trusser til. De ser sådan her ud. Igen har nogle sindssygt flotte detaljer, og er i en g-streng form. Og det har simpelthen også sne her, som er sådan en hofteholder. Hvis man vil have det lidt mere fancy, har jeg jo både som personlig her på sådan YouTube. Hvis I følger med på min TikTok, så har jeg lagt en TikTok ud, som var meget sådan, jeg havde rigtig svært ved, om jeg skulle poste sådan eller ikke. Men det valgte jeg at gøre, og det var omkring min sådan angst og sådan noget. Det er jo ikke nogen, der ved det om mig, at jeg dealer med det. Jeg ved også, der er sindssygt mange, der går rundt og har det. Og jeg synes simpelthen, det, hvis man har det på samme måde som mig, så er det frygteligt. Og så jeg hader det. Men hvis det er noget, I vil høre mere om, altså sådan mig snakke om det, fordi jeg godt lige mærke, det er noget, jeg skal vente til, så må I endelig lige skrive det i kommentaren, om I vil høre mere om det. Så vil jeg prøve at være mere åben, selvom jeg har svært ved det. Altså allerede nu føler jeg lidt, at jeg bryder ud, fordi jeg, sådan, jeg bliver helt nervøs. Hvilket er sindssygt mærke, når jeg også ligesom bare har, når jeg bare filmer. Altså sådan til YouTube, som jeg har gjort de sidste 10 år, så der er mange ting, jeg ligesom heller ikke tager med til og sådan noget, fordi at min angst ligesom tager over. Men ja, det er jo ikke det, den her video skal handle om, men hvis I gerne vil høre mere om det, jeg vil gerne prøve at være mere åben omkring det. Jeg tænker lige, at vi kan vise endnu et flat undertagssæt, og den er simpelthen så smuk også. Altså det er den her lyserøde gule farve med de fineste små blomster på, og jeg elsker den her gule farve, den er så pæn. Den er sådan lidt mere sommerlig, så der igen sådan en her hofteholder til, og så er det de her trusser til, der har samme print, og så er en g-string form. Og så er det jo snart ved at være jul, altså jeg glæder mig helt sindssygt så sådan i forhold til de andre år. Jeg har simpelthen også købt så meget julepynt og sådan noget, og det er gået fuldstændig amok, og jeg elsker jul. Det er simpelthen så hyggeligt i en måned. Jeg tænker ikke, det gør det helt store i dag. Jeg mangler bare lige mine øjenbryn, de er blevet ret. Sådan jeg føler, at jeg snart skal tage at farve dem igen. Så mangler vi lige læberne, og så er jeg ved at være done.
Jeg er færdig med at få lagt makeup, og jeg har lige to undertasser, som jeg gerne vil vise jer. Jeg er gået lidt amok med de brune farver, men jeg kunne simpelthen ikke stå for dem, fordi jeg synes, de er så pæne her til den her tid. Men igen, så er den med sådan en skørt, som ligesom rigtig støtter ens bryster. Jeg har nogle forskellige sådan blonde detaljer. Matcher lidt med min nail her, som I kan se. Selvfølgelig nogle matchende trusser til, som også er i G-streng form. Så har vi det sidste sæt, som egentlig bare er sådan helt brun og simpel. Og det er faktisk sådan en moment, der spænder foran i stedet for bagved. Og så er det simpelthen nogle trusser til. Men det var egentlig alt det, jeg har modtaget fra Lounge Underwear. Så skal I huske, at der er Black Friday, hvor I kan spare op til 60% rabat. Så synes jeg bare, at I skal se resten af USA-bloggen. Så vi er i Vegas, baby. Er vi klar til at se vores hotelværelse? Det er et kæmpe hotel, det her. 537. Okay. Det er ikke noget vildt, det her. Ej, en flot udsigt. Så har vi herover nogle snacks. Badeværelset. Det er et sejt spejl, det her, mus. Og det er dejligt med sådan et stort spejl her. Det er meget fedt. Jeg har været en og sove nu. Nej, vi skal teste sengen. 3, 2, 1. Mus, vi er i Vegas, men har ikke tid til at sove. Op med dig. Så er vi kommet til Venedig. Vi har rejst langt. Vi er i Italien nu. Morgen alle sammen. Det er en ny dag i Vegas. Vi har lige været på Starbucks, og jeg har fået en Berry Trio. Og den koster simpelthen dobbelt så meget, som den gør andre steder. Det er jo Vegas jo. Og Chris han får en lille smoked. Som også koster dobbelt. I dag er det pooldag. Nu er sole, og vi er brune. Det her blege ansigt skal være brun. Pooltid! Og så skal jeg selv putte grøntsager i. Det er da fint nok. Det er en kold mus. Hold da op, en stor en. Ja. Hvad er det? Pina colada. Jeg har fået en raspberry lemonade. Så skal du drinks. Så skal du spille, hva'? Nu bliver det sjovt. Se nu der, hva'? Vi skal prøve et eller andet, jo. Hvor meget har du lagt? $25. Så er vi i Beverly Hills, og det er jo så flot nede i receptionen. Der er rooftop bar. Ej, det er meget fint her. Okay, skal vi lige først se toilettet? Det er mest spændende. Wow! Ja, ja. Ej, det er sgu hyggeligt her. Det er meget lækkert. Ej, mus på kigger. Er du tilfreds med dine billeder, eller hvad? Det må vi se. Jeg synes, de blev gode. Så skal du ikke kigge dem. Prøv at se her. Og prøv at overveje en udsigt, vi er stået op til. Det er jo så flot. Og så er vi bare direkte inde i Beverly Hills. Ej, det ser lækkert ud. Wow. Ej, det ser lækkert. Avocado toast. Ja, det ved jeg. Wake up plate. Wake up plate. Oh, you got fuck, det ser godt ud. Lækkert. Så er de skåret ud i sådan fire. So now we are going to the rooftop. It's very exciting, yes. Very exciting. Det skulle være virkelig, virkelig good weather. Det skulle være virkelig flot og vejret bare skønt. Vejret var mega skønt. It's very bien. See this amazing view. And we have this building on the other side, an office, and they are very not here today. We work, but not Sunday. We don't work Sunday. And then we have all those building over here. It's very amazing. It's Beverly Hills, and we have this room. This room here, it's very amazing. Dirty right now, very dirty. We're no clean yet, but we need cleaning yet later. Then we have okay, så har vi altså. Nu smutter vi. Ej, det står så ved siden af, nu skal vi afsted. Løb! We need cleaning now. Så er vi her oppe på rooftoppen. Prøv lige at overveje, hvor hyggeligt der er. Den lille bar, og så kan man sidde herovre og kigge sig. Fitnessland. Er det fitnessland? Ja, prøv lige at overveje, hvor flot det er. Wow. Det er nice, det her. Så skal vi ud i Beverly Hills. Hvad har du fået på? We drink coffee now.
You fucking ready, man? Woo! Så er vi kommet til Santa Barbara. Meget småt og intimt sted. Nu er det break and Bed and breakfast. Bed and breakfast, og det ser mega hyggeligt ud. Hideaway hedder det. Santa Barbara. Let's det bliver see spændende. Ej, prøv at se, hvor hyggeligt der. Sådan en rigtig vibe. Sådan lidt sommerhus-vibe. Det er sådan et rigtig hyggeligt sted, der. Det er hyggeligt. Ej, hyggeligt. Ej, jeg elsker det. Jeg bliver lige lidt langt ned her. Vi skal op med alle vores kufferter. 9, tror jeg der. Ej, vi skal op med alle vores kufferter. Så der er 9 her i alt. Yes. Det er meget sådan Skagen-vibes, føler jeg. Ej. Sådan. Imus, hyggeligt. Det er selvfølgelig ikke den flotteste udsigt, men altså. Problemet er, at vi skal have alle vores kufferter op på... Nej, vi har kun 2 af dem. Så er der også bare op.